Lad os sige, at dette er dig. Du skal selvfølgelig have forsikring på bolig og indbo, bil og sommerhus og det du har af værdier. Alle selskaber har de samme skadeforsikringer. Den store forskel er ikke på deres produkter, men på de kunder, de har. Nogle mennesker er nemlig skødesløse. De lever buler i bilen, mister noget hver gang de er på ferie og glemmer at slukke vandet i badekarret. Hver gang en sådan person får en skade, må alle kunderne deles om at dække den. Hovedpointen med forsikring er jo, at mange mennesker går sammen og deler risikoen. Når du vælger selskab, vælger du egentlig, hvem du vil dele risiko med. Der findes ét selskab, hvor du som kunde selv bestemmer, hvem du vil dele risiko med. Det hedder Water Circles. Vi leder ikke tilfældigt efter nye kunder. Vi lader vores bedste kunder anbefale dem. Når du bliver kunde hos os, bliver du en del af den gode cirkel. Kunder, som passer på sine ting, anbefaler venner, som også passer på sine ting. På den måde holder vi lave priser og giver dig samtidig personlig service. Du kan blive en del af den gode cirkel, når du har været skadefri, samler dine skadeforsikringer hos os og anbefaler os 3 venner, som du stoler på. Til gengæld får du op til 30% ekstra kundebonus på dine forsikringer, svar inden for 30 sekunder, personlig betjening og ingen besværlige tastevalg, når du ringer til os. Lad os sige, at du har 6 gode venner, selvom du sikkert har mange flere. Nogle er sikkert ekstra vilde. Lad os sige, at 3 af dem er sådan. Det er sjovt at være sammen med dem til fest. Men de er måske ikke lige så sjove at være sammen med i et forsikringsselskab. De 3 andre larmer ikke lige så højt, men måske er de gode til at vaske bilen, holde orden på pengene og slå græsplænen. De er gode folk at være forsikret sammen med. Det er dem, du skal anbefale os. Selv ordentlige folk får af og til en skade, som må dækkes af forsikringen. Det ved vi godt, og vi giver dig den bedste service, hvis uheldet er ude. I tillæg giver vi dig råd om, hvordan du får skaden ordnet så miljøvenligt som muligt. Kloden er nemlig en cirkel. Et kredsløb. Jo flere, der passer på den, jo bedre bliver miljøet for både os og vores børn. Dermed er vi i den gode cirkel. Den, der vokser og giver dig stadig flere fordele. Det spreder sig som ringe i vandet. Det er i vores navn, Water Circles.